alle sammen. Mit navn er Christian Bruno. Måske også mere kendt som Lord The Christian, som I kender bag kameraet. Der er intet andet, jeg brænder for i den her verden, end at gøre min familie og venner som andre folk stolte og glade. At kunne gøre en forskel for andre er det bedste at vågne op til hver dag. Min familie har bragt så meget glæde ind i mit liv, og både dem og mine venner har hjulpet med at forme mig til den omsorgsfulde og ærlige person, jeg er blevet, som elsker at dele med verden. Det er derfor, jeg altid vil være der for jer, ligesom I har været der for mig. Tøv aldrig med at stoppe mig i byen, hvis I ser mig, for jeg kunne aldrig drømme om at ignorere dem, som ønsker at følge mit liv. For 3 år siden, da mig og min far startede på YouTube, indså vi, at den hurtigste og mest effektive måde at underholde folk på er gennem videoer. Jeg har dog desværre gennem hele mit liv kæmpet med generthed og usikkerhed, som gjorde, at jeg troede, der ikke var noget succes at hente. Men min top bro, IQ Miller, som jeg havde den ære at bo sammen med i England, lærte mig at tro på mig selv. Det gjorde jeg med dedikeret arbejde, fik 1500 følgere til at følge os på YouTube. Derudover fik vi 7200 følgere på Facebook med hjælp fra andre YouTubere og bloggere, som jeg har skabt et rigtig godt netværk med. Husk nemlig på, drenge og piger, det er sundt at have et godt netværk, hvor man kan hjælpe hinanden med at blive bedre til det, man elsker, og trække dem op, man føler har en god chance inden for film. Som for eksempel blev jeg tilbudt at være med i Morten Mønsters musikvideo. Den dag fik jeg lært en hel masse om, hvordan det er at arbejde sammen med et team, og hvordan andre folk håndterer deres projekter. Det var også sjovt at se Bettina derovre. Jeg tror godt, hun kunne huske, hvem jeg var, da jeg gav hende hånden. Og bare roligt, alle de videoer, jeg har lavet om de kendte bloggere, der er ingen af dem, der har haft noget imod det, jeg har sagt. Alle har kunne se joken i det, jeg siger. Lige bortset fra Carol. Og når vi nu snakker om den dag, jeg filmede musikvideo, jeg var omringet af piger på grund af min engelske accent. Jeg begyndte snart at tro, at folk er tiltrukket. Hello, my name is Christian. How are you? Yeah, I love you too, mate. You're so nice. Oh, you're so nice. You want a cup of tea? Udover denne gyldne dag, så ramte vi også 115.000 views på YouTube. Vi fik designet en masse produkter fra Spreadshirt. Derudover fik vi designet en masse covers og logoer i fællesskab med en masse talentfulde venner. Der blev dannet en gruppe OML til CC, som står for Oh My Lord The Christian Crew. Gruppen består af 4 rigtig gode venner, jeg har. Kasper Dam Olsen, Mathias Skovbjerg Koldenbak, Oscar Juhl og Cecilie Nielsen. OML til CC har primært det formål at arrangere meetups rundt omkring i Danmark. Derudover bliver der også smidt mange billeder og videoer derud, som ikke rigtig kommer på RSC, så det er lidt exclusive. Derved, drenge og piger, blev alle mine mål ramt i 2013 på grund af jer. Simpelthen at kunne vise Danmark, hvad vi kan og hvad vi ønsker at opnå. Alt hvad der kræves at være en god entertainer, er at du bare stoler på dig selv og på det, du foretager dig. Hvis man ikke tror på, at man er den bedste, så bliver man aldrig den bedste. Jeg er den bedste. Morten, jeg ved, du sagde det her. Jeg skal nok fange dig en dag. Lad ingen fortælle jer, hvad I kan og hvad I ikke kan. For livet er en endeløs rejse, hvor man lærer for hver dag, der går. Det er det, der gør det fedt at være entertainer, for man kan altid blive bedre den næste dag. Jeg har Danmarks støtte, som jeg er uendelig taknemmelig for, og med tiden vil jeg også have international støtte. Men da jeg kun er et menneske, kan jeg ikke være perfekt for alle. Derfor beklager jeg dybt til dem, som ikke føler, at vores video lever op til deres forventninger. Jeg kan dog kun til det sige, at hvis jeg føler, at jeg har redigeret noget, der er sjovt, så uploader jeg det. Om det så er en enkelt video eller en serie, holder vi lige. Jeg bruger flere timer på det her om dagen, fordi det er noget, jeg brænder for. Jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at uploade noget, hvis det er under min standard. Jeg vil dog gerne personligt give en undskyldning til alle dem, som har lagt øre til mit temperament. Jeg er ked af, at jeg er, som jeg er. Jeg har som den svagsindede person, jeg er, ret svært ved at håndtere mine følelser og humør, når jeg føler mig misbrugt. Specielt når det kommer til dem, der står mig nærest. Jeg håber bare, I ved, at jeg holder af jer. Derudover er jeg også ked af, at jeg ikke kan nå ud til jer alle. Det ville være et fuldtidsjob i sig selv, hvis jeg skulle prøve at svare alle jeres beskeder. Jeg bliver bare nødt til nogle gange at tage vare på mig selv. Og jeg ved, at mine ægte venner vil forstå det. Og bliv bekymret af det her drama. Jeg er altid den glade Christian, I kender. Jeg vil bare gerne sige til alle jer, der dag ud af dagen lykke ønsker os på en god blog. Tusind tak. Jeg vil bare gerne lige understrege, at det ikke er en blog, vi har. Min far og jeg er YouTubere, så vi er det, man kalder vloggere. Blogging står ganske enkelt for videologging, hvor man underholder folk med at lave videoer. Hvis man har en blog, så laver man realiteten ikke andet end at skrive indlæg. Så drenge og piger, blog er når du skriver, og vlog er når du laver videoer. Men nok om det, 2013 var bare springbrættet til, hvor et fantastisk år 2014 bliver. Jeg vil slutte af med at ønske alle et rigtig godt nytår. Endnu en gang tusind tak. Det er med jeres tro, jeg kan gå efter alle de drømme, jeg har. Det er på grund af, at I liker og deler vores videoer, at vi har mulighed for at sætte smil på endnu flere folk derude. Jeg håber også bare snart, at mig og min far kan finde lejlighed, så RNC kan genforenes. Jeg savner sådan at lave videoer med min far, som har det fedeste kælenavn ever. Sugar Ray! Nu vil jeg fandme have en kop te, for min hals er tør som en i helvede. Hej hej!